tilbage i 1988-89 lavede man en undersøgelse der. Og det er simpelthen stedet, hvor voldgraven løber, den voldgrav, der er omkranset borgen her. Men så har I jo også lavet forskningsgravningen sidste år i 2015. Hvad viste den gravning? Den viste rigtig mange ting, og det var jo lige præcis her, hvor rosenbedet er, og hvor græsplænen er, her hvor vi står. Det var her, vi gravede, og det gav en masse ny viden om Nonnebakken. Hvorfor fik I lov til at grave her på stedet? I øjeblikket arbejder vi inde på museet med et stort projekt, hvor vi kigger på Odenses opståen. Hvor gammel er den, og hvordan så den tidligste struktur ud? Og i det regi der fik vi lov til at lave en udgravning her på Nonnebakken, som er en af de helt centrale lokaliteter i Odenses tidligste historie. Noget af det første, vi fik at vide, og det var en rigtig stor positiv overraskelse, det var, hvor velbevaret anlægget var her. Som sagt, det var en stor overraskelse, fordi der er rigtig mange historier om, hvordan Nonnebakken er blevet beskadiget gennem tiden. For eksempel var der et stort entreprenørhold, der i starten af 1900-tallet fjernede rigtig, rigtig mange dele af volden og smed det ned i en bagå her til Odense Å. Her hvor vi gravede, altså i det område her, der var vi meget positivt overrasket over bevaringstilstanden. Volden var bevaret i cirka en meters højde. Borgfladen, som vikingerne er gået rundt på, lå 2 meter under den flade, vi står på i dag. Så altså super bevaringsforhold og et virkelig stort potentiale i forhold til forskningsmæssige spørgsmål. Der var en række nye detaljer, vi fik indblik i, og det er rigtigt, der var også stolper bevaret. Vi fandt en meget kraftig væggrøft med nogle meget store stolper, der stod på indersiden af volden og støttede den. Og så var der en række mindre stolper, der stod skråt ind på og igen været med til at støtte. Så det var nogle af de nye ting. Der var også nye ting omkring voldens konstruktion med et meget kraftigt lerlag, der var lagt ud, inden man opførte volden osv. osv. Så meget spændende resultater. Tror du, at der har været huse inden for borgvoldene? Altså ligesom der har været på Trelleborg og Fyrkat for eksempel og Aggersborg? Det er jo helt rigtigt, at noget af det, der karakteriserer de klassiske trelleborge, det er jo den her karébebyggelse. Meget stringente karébebyggelse, også de her korsveje. Det har vi ikke fundet spor af her. Vores udgravning var ikke særlig stor, men der har efterhånden været gennem årene flere forskningsgravninger inde på borgbanken her, hvor man har let efter den her karébebyggelse. Og man har altså ikke fundet den endnu. Og hvad med brand? Ja, det er der ikke spor af. Og man ville også, selvom det var brændt, kan man sige, det ville næsten være positivt i forhold til, om stolperne var bevaret, husene var bevaret for os i dag. Så efterhånden hælder jeg mest til, at jamen, der har aldrig været nogen karébebyggelse her. Og hvorfor det så er sådan her i forhold til de klassiske trelleborge, ja, det er jo svært at sige. En årsag kan være, at borgen aldrig rigtig er nødt at komme i brug. Man ved fra de andre trelleborge, at de nok har været i brug måske kun 10-20 år. Og man kan sige, inden man måske er nået at blive færdig med at bygge borgen her, så er den politiske situation, hvor de er opført, den er gået ud af brug. En anden forklaring kan være, at der er altså nogle variationer, som vi efterhånden får hul på, hvordan de her borge de egentlig er konstrueret. Måske har det ikke været nødvendigt med sådan en karébebyggelse her ved Nonnebakken, hvor man har haft en nærliggende by. Måske har man kunne bo derovre i stedet. Eller måske har de indre strukturer været anderledes. Og man ved det lidt fra nogle skånske ringborge også, at der er heller ikke den her karébebyggelse for eksempel. Og den nye borgring over på Sjælland, er man også stadig usikker på, om der har været der hele taget. Så måske tegner sig et billede efterhånden, hvor man kan sige, at de her trelleborge har ikke været helt så stringent opført, som man tidligere har troet.